I faget ledelse af nye samarbejdsformer sætter vi fokus på forskellige nye samarbejdsrelationer, som fylder mere og mere for offentlige ledere. Så hvad enten du er leder i en velfærdsinstitution, som f.eks. et sygehus, en skole eller et plejehjem, eller leder i en forvaltning, så oplever du formentlig, at du og dine medarbejdere i stigende omfang skal samarbejde med andre faggrupper eller på tværs af organisationen for at løse en opgave. Det kan også være, at I stigende omfang skal samarbejde med en helt ny type aktører, såsom borgere, brugere eller frivillige omkring leveringen eller udviklingen af velfærdsydelser. I faget ledelse af nye samarbejdsformer trækker vi på en række forskellige teorier omhandlende samarbejdsrelationer. Du vil blandt andet møde teori om relationel koordinering, grænsekrydsende ledelse, samproduktion, samskabelse og frivillighed. Teori til faget vil overvejende være baseret på empiriske studier fra Danmark, og vil især have fokus på de udfordringer, som ledere og medarbejdere kan risikere at møde, når de indgår i samarbejdsrelationer på tværs eller med ikke-offentlige aktører. Vi vil i faget ledelse af nye samarbejdsformer i høj grad inddrage praktiske øvelser, hvor du arbejder med refleksion over egne samarbejdsrelationer og får input og feedback fra medstuderende og undervisere til, hvordan disse relationer fremadrettet kan styrkes. På en af undervisningsgangene om samarbejde på tværs vil du blive bedt om at skitsere dine samarbejdsrelationer i forhold til et konkret tværgående samarbejde. Dernæst vil du skulle reflektere over, om I har fælles mål, delt viden og gensidig respekt, som er karakteristika ved et velfungerende tværgående samarbejde. Endelig vil du i samarbejde med medstuderende diskutere mulige løsninger i forhold til fremadrettet og styrke samarbejdsrelationer. Efter at have gennemført faget ledelse af nye samarbejdsformer, vil du som leder være bedre i stand til at håndtere og lede forskellige samarbejdsrelationer.